Velkommen til TV Vestjylland. Så er vi i gang med frijul, og det er 24 juleafsnit, og I kan vinde rigtig mange præmier. Det eneste, I skal gøre, det er at sende en sms til 1910, og så skal I skrive TVV mellemrum jul. Og tjek lige, at stavekontrollen ikke har slettet det ene V. Det koster normalt mobiltakst, ikke noget ekstra gebyr, og tjenesten den udbydes af TV Vestjylland. Rigtig god fornøjelse. Så har vi noget sundt julestik. Det er mor og datter, der har stået i køkkenet. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver sin egen chokolade. Og det gode ved at lave sin egen chokolade, det er, at du selv vælger form. Der findes et hav af forme her. Frøer, hjerter og herop til jul er der garanteret rigtig mange forskellige former, du kan finde derude. Og så bestemmer du selv smagen på. Personligt elsker jeg dem med ingefær rigtig meget. Mine børn elsker dem som helt almindelig chokolade, hvor der så er kokosolie i, så de kommer til at smage sådan lidt af ice cubes, og så få nogle rigtig gode, sunde fedtstoffer med sig sammen med alle antioxidanterne, som der er i den mørke chokolade. Og i dag er det en helt almindelig ice cube, vi skal lave. Jeg har smeltet 100 gram 86% mørk chokolade, som er syet med stevia, og så har jeg puttet en spiseskefuld kokosolie i, og det er det. Så hælder jeg det ned i min form. Når det er sådan helt julemåned, så er det rart, at der også kan være noget lækkert guf uden sukker, som ikke påvirker blodsukkerbalancen så meget. Og derfor er den her chokolade 86% sødet med stevia, som er en helt naturlig urt. Men når jeg så har puttet det ned i form, så er det bare at putte det i fryseren en time. Så har vi taget chokoladerne ud af fryseren, og nu skal vi bare have dem ud på tallerkenerne og smage. Yeah. Ja! Hvis du prøver at tage frøerne, skal jeg hjælpe dig med dem her. Jeg kan godt drikke lidt. Se, hvor flotte de er. Hvad var det her for en, Carla? Hvad er det for en? De er altså flotte, de her. Der er den her. Og så er der mere slik. Det er bibliotekerne, det er åndelige slikbutikker. Og det er bibliotekarerne på Sorø Bibliotek, som har fundet julebøger, julehæfter og julemusik frem. Velkommen her inden for Sorø Bibliotek. Der er utrolig mange muligheder for at skabe gode rammer for julen og gøre december måned, som jo er en ganske særlig måned og en hyggelig måned, til en af de allerbedste i året. Og en særlig tid, hvor man binder mennesker og oplevelser sammen. Julen er en skøn højtid med mange forventninger, en sammenblanding af fest og fordybelse. Og det med fordybelse, der har vi virkelig noget til her på biblioteket, for vi har masser, I kan fordybe jer i hen over julen. Og hos os må man rigtig gerne hamstre, så tag rigeligt, så I har nok til hele julemåneden og ind i januar måned. Udover klipper og klisterbøger og madbøger, trendsbøger, jamen så har vi også magasiner på biblioteket. Og der har jeg taget et udvalg med her. I god tid inden jul, faktisk allerede i oktober måned, der begynder de her magasiner at komme ind ad dørene. Og det er Bo Bedre. Det er Boligmagasinet. Det er Mad og Bolig.
Isabellas. De er proppet med juleopskrifter, juletips og trends og tendenser. Alt det, som vi nu skal ud og bruge penge på. Som end også antikke auktion har et julenummer. Og de fortæller om jul i den gamle herregård og jul i gamle dage. Så sådan et blad er også med. Så når du kommer på biblioteket, så husk nu at tage nogle magasiner med under armen. For det er jo let læsning, og det kunne jo være, at du blev rigtig godt inspireret til at lave lidt anderledes jul derhjemme. Så har Bo Bedre, ud over magasinerne, hvert år deres egen store julebog. Og her har jeg taget en bog med, som er Bo Bedres det bedste. Det er deres bedste idéer. Og man kan sige, at det er sådan et overflødighedshorn af gode idéer til hele julen. Den udkommer i starten af december. Og også med til at gøre julen speciel. Sorø Bibliotek ønsker jer alt muligt held og lykke med jul, og tag nu rigeligt af magasiner med hjem. Det er måske lidt ondt, men nu kommer Gitte og viser, hvordan man kan lave nogle øvelser, så man kommer til at tabe slæget igen. Den 21. Nu skal vi op og have fat i den øverste del af ryggen. Du kan bruge håndtaget på døren til den her øvelse. Jeg stiller mig lidt godt langt væk, strækker mine arme, så trækker jeg bagud, holder igen på vej frem, trækker bagud, kører frem, trækker bagud, kører frem, trækker. Sørg for at holde din håndled strakt. Denne gang vil jeg gerne vise, hvordan at vi laver mørbrødpølser til vores julefrokost. Vi har vores mørbrød her, og dem kan man jo selv få lov til at stå og pudse af. Her har vi så købt nogle af den rigtige slagter. Vi starter med at skære mørbrøden ud i bøffer, som vi herefter banker ud. Vi halverer vores løg og skærer dem i skiver. Vi starter med at stege vores skivede løg på vores pande i rigeligt smør. Nu er vores løg ristet godt igennem, godt bløde, så nu tager vi dem af, og så vil vi stege vores mørbrødbøffer. Vi krydrer bøfferne med salt og peber. Så lægger vi dem på en varme pande, som vi har stegt løgene på. Og det kan vi jo så gøre nogle gange her. Vi vender vores bøffer nu. De har cirka fået 1-2 minutter. Og det skal de så have på hver side. Vi tager vores bøffer af og lægger dem på serveringsfad. Og så kan vi starte næste hold. Vi smider lige vores ristede løg på panden og varmer dem igennem. Og så hælder vi dem over mørbrødene. Og så er vi faktisk klar til servering. Så er vi nået ned ad Algade i Nisserød her, og så er vi nået ned til den store købmandsgård, som forsyner hele Nisserød med alle de varer, de har brug for til hverdag. Og det er jo sådan, at i en by som Nisserød, hvor der bor ca. 500 nisser, der skal der jo virkelig bruges mange varer hver dag. Og her i købmandsgården, der kan du få alt muligt. Du kan få kaffe, du kan få te, du kan få sinup, du kan få friskmalet kaffe for øvrigt. Du kan også købe noget brød, som de sælger ned fra bageriet. Og så kommer folk også her og henter deres forskellige melsorter, når de står og laver brød derhjemme.
Du kan også købe andre forskellige huskeråd, som svampe til at gøre din vask ren med, og der er gamle dampstrygejern, så du kan få strøget tøj, og du kan også komme og hente lidt dieselolie til din motor, når du skal ud og fiske ude på søen. Og i det hele taget er der alt, hvad du skal bruge, også når du skal vaske dit tøj og ja, alt hvad en familie, en nissefamilie har brug for, det kan du få her i Købmandsgården. I 15 år har vi lavet danser-scenen, og vi har fået kunstnerne til at give nogle julenummer, og det er dem, I skal høre nu. Sneen falder så blid. Ræk dog en hjælpende hånd, glem ikke venskabets bånd. Stjerner blinker ned, julenat hersker fred. Fred over alt på vor jord. Tak skal I have. Sneen falder så ved. Tak. Og så kommer det, der satte det hele i gang. Det er Pjottens jul. Julen kommer, ja den er på vej. Hvordan finder den hen
til dig, Pjorten, hjælp dem hvert eneste år. Og det er slut nu, stuen ligger i sorg. Julen nærmer sig. Ja, den gør, ja, den gør, ja, den gør. Er vi på rette vej? For julen nærmer sig. Ja, den gør, ja, den gør, ja, den, yeah, den kommer. Så smil, julefar, smukke blondiner. De er nu klar. Julen er på vej. Det har du sagt, det har du sagt, det har du sagt. Er vi på julemor, jeg synes stadig ikke, det er rigtigt, at blondinerne lever op til den standard, hun er vant til hos Pjot. Til pigernes forsvar skal det siges, at det lykkes dem at rejse træet op og få det pyntet eller efter alle kunstens regler. Og der var heller ikke et øjetør, da julefar tændte lysene på træet. Jeg er dog lidt i tvivl, om julemors tårer var glæde. Svaret fra i går, ikke? Det er spændende. Så kom så, farsmåen, ræsøhopper. Skønt, jeg er kommet. Vi skinner herinde. Kom, kom. Kommer du, Jule? Er det her, vi skal ind, Jule? Nej. Kom så, Jule. Er du sikker på det? Ej, hvor er jeg for slået. Hold da op, hvor er det så, kan du høre, så også bare lige hvad? Er det egentlig indkøbssedlen? Ja, det er det faktisk. Vi skal kun have 5 ting. Vi skal have gæs, savona, simiaki, migdali og meget, meget mere. Så det er bare det, vi skal finde. Det er godt, jeg har husket tabletten, hva'? Ja, kom. Lad os komme afsted. Tror du, der er bryster, dejlige bryster. Åh, jeg elsker bryster, elsker bryster. Altså, Blitzen, der står her, at vi skal have simoniaki. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Jeg har taget tabletten med. Ej, så skyld dig lige at gogle det. Det betyder kartofler. Kartofler? Hvad i alverden er det, Blitzen? Det ved jeg da ikke. Det forstår jeg altså ikke noget af. Kunne det være dem der? Jeg tror, det er dem her. Det tror jeg, det Blitzen. Det tror jeg, du har ret i. Skal vi tage dem? Vi tager dem. Super. Kom.
Har du set, julemor? Har du set sådan en rigtig ordentlig pølse her, hva? Så er det skal også bare være lige meget, hva? Den skal vi have. Den skal vi have. Kom, så skal vi også videre og komme i julemor. Der står her, Blitzen, at vi skal have gæs. Og jeg tror altså, at det var det, julefar sagde, var en and. Ja, men det her, det har vi fundet. Se. Oh. Hold da op, Blitzen. De er godt nok store, hva'? Ja. Blitzen, prøv lige at tage den op og putte den ned i gryden, altså kuvert her i. Den er altså meget stor. Ellers så kan vi ikke koge den jo. Og meget tung. Ej, den går ikke, Blitzen. Den er alt for stor. Tag ikke de andre. Vi skal lige have den ned for den igen. Den er her. Den er fritgående. Hold den. Den kan vi heller ikke. Den er alt for stor. Tag den. Den der ned, den ser fin ud. Der er en lille en. Den er sød. Den passer lige nok. Fuldstændig. Det er den, vi tager. Det er den, vi tager. Så i kurven. Så kom videre. Har du set, julemor? Der er rigtige meloner. Og der er nogle større nogen her, hva'? Har du set sådan nogle rigtige meloner her, hva', julemor? Det skal vi have nogle stykker af. Ja, hvis det også bare være lige meget, så... Det her er nogle gode meloner her, så... Kom, så skal vi videre. Kom, ja, julemor. Ja, sådan skal vi. Dernede af. Så skal vi nedad. Så var det Migdalen-Vixen, og det var mandler. Blitzen, hvordan ser mandler ud? Altså, jeg vil gerne have vist dig mine, men jeg har altså fået mine fjernet. Hvad gør vi så? Så tager vi den grønne. Den er pæn. Den er pæn. Den er julefarve. Ja, ikke? Super. Sådan. Så må vi videre. Ja. Undskyld, smukke unge mand. Ja? Må vi have lov at spørge om noget? Det må I gerne. De kunne ikke sige os, hvor vi kan finde meget, meget mere. Ja. Meget, meget mere? Ja. Fjorden, det er fint. Det er fint. Åh, en halv også. Ja. Champagne, det er også. Skal du ikke have det også? Nej, det er også lige meget. Så kan der vist lige fyldes op her, hva'? Ej, der er så spiritus, det er nok. Åh, for sådan sådan. Flydende afløbsrens her øje her. Ja, det kan vi også tage. Ja. Hvad med bukser at gøre, eller? Vand? Nej, for fanden, det skal vi sgu ikke have noget af. Ja. 8%, det kan vi sgu godt tage noget af. Det siger, gav man ikke på nok af det. Ja. Nu skal vi bare løbe til kæmpe. Så kan det godt starte. Juhu!
Ja, men så fik vi jo handlet ind, og jeg kan jo se, at alle julebrødserne, de er jo i huset. Ja, og så skål på det. Men... Bliver det måske... Vi prøver igen. Bliver det måske nogensinde jul igen i julestuen? Hvem skal lave maden? Hvad skal julemor egentlig bruge balloner til? Hvor mange bananer skal man spise for at få den samme mængde fedt som i en Snickers? Følg med og få svarene i morgen. Hver dag trækker vi lod om flotte præmier, og det eneste, I skal gøre, det er at sende en sms til 1910, skrive CVV, mellemrum, jul, og tjek lige, at stavekontrol ikke har slettet det ene V. Det er en tjeneste, som er udbudt af TV Vestjylland, og der er kun normal mobiltakst. De her udsendelser er produceret for meget kort tid siden, men alligevel nogle dage, så vi kan ikke vise dagens vinder. Men vi trækker vinder hver eneste dag, og I kan se alle vinderne på vores hjemmeside. Og det er www.tvvestjylland.dk og æet, det er AE. Og så må I have en rigtig god jul.